Hver dag sidder ældre mennesker alene i eget hjem eller på plejehjem og har brug for at blive aktiveret. Derfor har vi valgt at udvikle et koncept, som på en enkel måde giver ældre borgere adgang til et bredt udvalg af aktiviteter. Kirsten er 79 år og enke. Hun bor på et plejehjem i Aalborg. Hun har brækket hoften og har fået en ny hofte. Hun er nedtrykt efter operationen, fordi hun har haft svært ved at varetage sine daglige aktiviteter. Hun har tidligere gået til gymnastik. Hun vil gerne i gang igen efter operationen, men hun føler sig fysisk og psykisk svækket. Hun trænger til ny energi og inspiration til, hvad hun kan lave, indtil hun er klar til gymnastikholdet igen. På sin iPad har Kirsten Sequoia. Sequoia er en elektronisk platform, der skal fremme selvhjulpenheden hos ældre borgere. Kirsten starter Sequoia. Her ses Kirstens personlige profil på Sequoias platform. Hun klikker på oplevelsesbasaren for at se de kommende aktiviteter. Kirsten synes, Latter der batter lyder spændende. Kirsten tilmelder sig aktiviteten og betaler. Aktiviteten registreres nu automatisk i Kirstens personlige kalender. Kirsten ønsker at komme på juleindkøb og vil oprette sin egen begivenhed. Her har Kirsten forskellige muligheder for til- og fravalg. Kirsten har brug for en frivillig til at hjælpe sig med juleindkøbene. Kirsten opretter aktiviteten og sender til den eller de frivillige, hun har valgt. Den frivillige får besked via det medie, som han eller hun selv har valgt, f.eks. på mobiltelefonen. Den frivillige modtager nu beskeden og siger ja til at deltage. Kirsten får besked om, at den frivillige har sagt ja til aktiviteten juleindkøb, og aktiviteten registreres automatisk i Kirstens personlige kalender. Oplevelsesbasaren fungerer ved hjælp af flere aktører: virksomheder, borgere, frivillige og plejere. Uden oplevelsesbasaren ville virksomhederne sende begivenheder ud til alle borgere, uden at tage hensyn til den enkeltes interesser. Ved hjælp af oplevelsesbasaren sker der en sortering igennem det personlige interessefilter. Dermed varetages den enkelte borgers interesser. Frivillige kan kontaktes gennem platformen, hver gang borgeren har brug for det. Når en begivenhed er godkendt, lagres informationen automatisk i borgerens samt den tilknyttede plejers kalender. Oplevelsesbasaren gør verden mindre og bringer oplevelserne tættere på dig.